Hej vloggen, og til jer, der har set min sidste video. Jeg har postet en vlog for Tia for rigtig mange måneder siden nu. Og nu synes jeg, at simpelthen, at I skulle have en vlog til. Vi skal til konfirmation hos en af mine bedste venner i morgen. Og vi har taget self-tape på. Vi er blevet lidt grønne. Mit er ikke så slemt faktisk. Og lige sådan lidt. Ja, men det skal vi i hvert fald. Klokken er 23:24. Og vi skal op om 7 timer. Vi skal op om 7 timer. 7 timer. Og så i morgen, der skal vi nå i bad. Ja. Ej, hvad ser jeg klar ud med skarpe på? Nå, men jeg vil bare lige starte vloggen her. Så jeg husker den i morgen. Lad os håbe, jeg husker den. Ja. Godnat. Folkens. Vil du sige godmorgen til vloggen? Hej. Vi har været i bad. Vi vågnede for sådan der... en halvanden time siden. Og klokken, den er 7:30. Klokken er 7:30. Og vi har været i bad, og hvad er det der fucking self-tan? Hvad er det der self-tan af? Mine ben er sorte. Nå, men vi skal til at gøre klar. Men Ollie, hun var så træt, hun lige havde brug for... Nej! Ollie var så træt, hun havde lige brug for at lægge sig ned, fordi hun er sådan en gammel bedstefar. Men ja. Hey guys. Ej, hvor er det koldt. I family and friends. Vores Ja, outfits her. jeg bliver nødt til at tage min hoodie indenunder. Det er også koldt. Altså, mamma er fokuseret den. Den er ikke fokuseret. Fordi Ollie, hun er født i det S-tog, og ikke kan finde ud af at lukke døren. Ikke noget? Men hvad smutter du? Stationen. Ja. Jeg er rigtig ked af min makeup. Vores tog kommer om 6 minutter. Jeg havde 10 kvarter til at lægge min makeup. Du har faktisk 10 minutter. 10 minutter, det gik ikke. Jeg synes, det er flot. Jeg savner mine vipper. En flot rose. Ja. Og en flot Ollie. Prøv at se, hvor flot hendes kjole er. Min lugter også lidt af tandpasta, tror jeg. Tandpasta? Ja. Hvorfor det? Jeg har rengjort den med tandpasta. Fuck, det ser utilfreds ud. Har du ikke set deres ansigter? Det er en god video, Jessica, det der. Jessie! Det er til min YouTube. YouTube? Ja. Du var helt tæt på. Ej, hvor er der mange ting. Så flot den er. Ja. Jessica, vi er på vej op til Jess. Jeg går med en kæphest. Vi går med kæpheste. Og vi har skrevet en sang. Ja, det er hammer. Og jeg har heste og gaver. Jeg prøver lige at være cute her. Du gør det ikke sådan endnu på mig. Kan du fortælle mig, hvad retten er? Tunmus. Tunmus. Smager det godt? Ja. Hvad synes du, Ollie? Det er godt, at Jessica, hun har bestemt det her, fordi hun har været rigtig god til at bestemme. Ej, kan I? Det lyder godt. Ja. Har ikke været onde barne, eller hvad? Jo, det er de også. Vi har lavet søstersøg. Det er en hellig gudsmand. Lad os indrette et lille værelse ovenpå og sætte en seng, et bord, en stol og en lampe op til ham. Så kan han være der, hver gang han kommer hos os. Hvad så? En dag kommer han på... Jessica åbner gaver. Åbner du også noget? Og hvis du skal filme mig, så tager det her til. Tak. Hvor er I søde. Tak. Love you. Det gør jeg. Skipper, kom ind, Skipper. Kom ind. Kom, lille. Hej, brother. Hey, bro. Og det var jo god en, den der. Jeg kan godt lide de her close-up-billeder, jeg får af dig, eller de her shots. Så tager du ikke med i din vlog. Jo, jeg tager det med i min vlog, og så vil du poste på YouTube. Jo, du gør. Når du møder mig på din vej, hey yo, hey yo. Vi har også spillet op, vi er på samme hold. Ja. Og den falder ned. Hvis ikke sidder i skiven, så tæller den ikke. Jo. Nej. Nej, ikke det. Det var da godt. Ja, det var da. Det er 4. Jessica, hvordan gik der? Det gik fint. Jeg tabte. Gør du? Ja. Det hele? Ja. Jeg fik slet ikke noget snit, så jeg var sådan så min lille søster bare. Hvordan synes du, der gik?
virkelig dårligt. Hun er allerede begyndt på YouTube-branchen. Det her skulle være et stykke tid. Ej, det er virkelig gode. Må vi godt få tip her over? Så er du YouTube? Det er ikke fordi, jeg får sådan noget sygt mange. Altså.